Goddag. Velkommen til Onkel Danny fortæller eventyr for voksne. I denne episode vil jeg oplæse kejserens nye klæder. Langt væk for længe siden fandtes der en omvandrende skrædder, som opholdt sig i et for ham ukendt land. Skræddere, som rejser fra sted til sted, holder sig jo for det meste for sig selv og passer ikke med at overskride, hvad folk der finder passende. Denne skrædder var dog yderst selskabelig og anstandshæmmet, og snart sad han på det lokale værtshus, drak som en svamp, invaderede de kvindelige ansattes personlige rum og fortalte uopbyggelige historier om bissekrammere, natmænd og andre næringsdrivende. Værtshusholderen klagede til politiet, som pågreb skrædderen og trak ham hen til kejseren. Som man sikkert kan forestille sig, havde et langt livs tro på det helt legitime ved et monarki, og mænds naturlige overlegenhed gjorde kejseren til forfængelig og bedrevidende tyran. Skrædderen bemærkede disse træk og besluttede at vende dem til sin fordel. Kejseren spurgte: "Har du et sidste ønske, før jeg for evigt bortviser dig fra mit domæne?" Skrædderen svarede: "Kun at deres majestæt tillader mig den ære at sy dem en ny kejserlig garderobe. For jeg har medbragt et stof, der er så sjældent og fint, at det kun kan ses af nogle af den slags mennesker, som de ønsker i deres rige. Mennesker, der er politisk korrekte, moralsk uantastelige, intellektuelt kløgtige, kulturelt tolerante, og som ikke ryger, drikker, ler af chauvinistiske vittigheder, ser for meget fjernsyn, lytter til popmusik eller griller i haven." Efter at have tænkt sig om et øjeblik, gik kejseren ind på denne bøn. Han var smiret af denne fascistiske og testosterontunge idé om, at kejserdømmet og dets indbyggere kun eksisterede for at få ham til at se godt ud. Det var som at eje en dejlig kvinde, og så gange den følelse med 100.000. Naturligvis fandtes intet så forfinet stof. Årene ude fra det normale samfund havde tvunget skrædderen til at udvikle sine egne moralbegreber, og som fordrede, at han måtte snyde kejseren og sætte ham i forlegenhed i alle selvstændige næringsdrivendes navn. Og imens skrædderen tilsyneladende arbejdede flittigt, lykkedes det ham at overbevise kejseren om, at han skar og syede i stofstykker, der strengt taget ikke eksisterede. Da skrædderen bekendtgjorde, at han var færdig, så kejseren sine nye klæder i spejlet. Som han stod der nøgen, som da han var født, kunne man se, at mange års udnyttelse af bønderne havde gjort hans krop grim og laskefed. Det så kejseren naturligvis også selv, men han foregav, at han kun så på det smukke, politisk korrekte klæder. For at vise sin nye pragt frem, gav han ordre til, at der næste dag skulle afholdes en stor parade. Den næste morgen stillede han hans undersåtter op i række og geled til paraden. Der havde spredt sig det rygte, at kun oplyste folk med en sund levevis kunne se kejserens nye klæder. Og alle havde besluttet sig til at være endnu mere rigtigt på den end deres nabo. Paraden begyndte med megen halløj. Da kejseren kom marcherende ned ad gaden med sit blege, opsvulmede patriarkiske kadaver, sagde mange både åh og i til hans smukke nye klæder. Alle undtagen en lille dreng, der råbte: "Han har jo ikke noget på!" Optoget gik i stå. Kejseren stoppede op. Mængden blev helt stille, indtil en kvik bonde råbte: "Vel har han så! Kejseren går bare ind for det nøgne look." Da hævdede der sig en begejstningshyl fra masserne. Alle flåede klæderne af sig selv og dansede i solen som ting fra naturens side. For den dag af gik hele landet ind for det nøgne look, og skrædderen, som nu også havde mistet sit levebrød, pakkede nål og tråd sammen, og ingen har siden set noget til ham. Skål i kaffe. På gensyn i næste episode, hvor jeg vil fortælle historien om de 3 små grise. Ohøj!